Det her er en video om, hvordan du laver genveje til hjemmesider, du bruger ofte. Jeg viser også, hvordan du får siden til at starte op automatisk, når du tænder for din PC. Hvis vi først starter med genvejene på selve hjemmesiden, så kan vi for eksempel gå op og se, at vi har noget, der hedder genveje til værktøjer, og vi går ned og tager et program, der hedder KMD Opus, som er vores økonomiprogram, som jeg ved mange bruger. Klikker på Opus, åbner den. Se, nu har man flere muligheder. Den første mulighed er, at man klikker på stjernen med pil på. Den tilføjer Opus nu som et bogmærke heroppe på linjen. Hvis man gerne vil omdøbe det, kan man højreklikke på den, sige rename, og så har man mulighed for at kalde den det, som man gerne vil. I det tilfælde formentlig Opus. Så ligger den der. Hvis vi lige fjerner den side, vi har liggende bagved, så har vi en anden mulighed. Vi kan nemlig lave en genvej på skrivebordet. Nu klikker jeg på den grønne her og holder knappen nede, mens jeg trækker den ud på skrivebordet og slipper den herud. Så nu har vi på vores skrivebord en genvej til Opus. Jeg kan prøve at lukke Opus-vinduet ned, trykker på genvejen, og det åbner Opus op. Hvis nu man bruger Opus ofte, og man gerne vil have lov til at gerne vil have den til at starte op, når man tænder for computeren, så tager man fat i genvejen, trækker ned for neden i start, så popper det her vindue op, så går man op i det, der hedder programmer, og så leder man efter den, der hedder start. Den ligger heroppe. Hvis ikke start kommer frem af sig selv, så vil der nede i bunden af den her kasse, der vil stå flere programmer, så holder man KMD hen over den, og så vil den selv åbne resten af programmerne. Men vi skal altså finde start. Start ligger her, og inde i den ligger der kun internet startside foran. Så trækker vi den herud, slipper den, og går ud af det hele. Næste gang den her maskine bliver tændt, så åbner det her vindue.